Hej, jeg hedder Johannes, og jeg vil gerne lave et game. En runde. Så begynder vi. Bare en deathmatch. Så stem på Nuketown, og så gå ind på den Peacekeeper. Hvad er det? Free class. Den der klasse, du har lavet. Den? Ja. Nu, ja. Hvordan kan? A. Y. Nej. Y. Ja, Paladin. Nej, ikke den. Eller vil du have Paladin eller den der? Hvad er Paladin? Høj igen. Op. Er det den? Op. Nej, det er ikke Paladin. Okay. Men Den er der egentlig ret skal du gøre næste. Hvad? Den er egentlig ret cool, den der farve. Nå, den er grøn. Jeg må måske godt få den. Nu skal du ikke have alle det der ting på Mathias'. Nej, på min PlayStation derhjemme. Nu har du en PlayStation 2. Nej, jeg låner der Mathias. Jamen, nu skal du købe alle de der grønne camos og sådan noget Hvorfor? til Mathias. Det er til mig, det er altså min PlayStation. Ja, men hvis der er spillet rører over til Mathias, så rører camoerne også Gør over det? til Mathias. Ja. Så vil jeg ikke. Det vil jeg vente til selv at købe mit. Du har taget suppressor væk. Hvad er det? Suppressor, det er lyddæmper. Møg. Kom til. Det er godt, du. Jamen bare læg dig der. Du kunne, bare læg dig. Fordi nu kommer det så. Okay, gå væk. Gå væk. Okay. Du skal aldrig vende ryggen til en modstander, og lige hvis det er du ved, at du kan løbe fra ham. Hvordan ved man, at man kan løbe fra ham? Hvis det er, han er dårlig eller sådan noget. Hvis det er level 16 eller sådan noget? Ja. Yeah. Eller han bare ikke rammer dig lige, når du går lige forbi ham. Du skal ikke bare fyre med en skud. Det er sgu godt ramt. Godt. Anden bedste på en Xbox, ret cool lavet. Er vi ved at lægge? No. Du skal kæmpe noget mere, fordi jeg er peacekeeper. Hvorfor skal jeg camp? Det forstår jeg faktisk ikke. Det er undskyld, jeg siger det, men du er ikke sådan helt sindssygt god Nej. til at være ude sådan. Men og nogle gange er det også bedst at campe. Hvorfor skal jeg bruge det våben, som jeg har lavet? Du må også gerne bruge de andre. Men du må bare ikke lave op på andre. Nå, må jeg godt bruge ham? Hej, Inger. Hej. Er det Emilie? Ja, hun er ovenpå. Hej, Bøsse. Ja, okay, nu går jeg op og camper. Hey, kig. Ej, ellers så ville det være quickscope. Yay! Du lavede ikke det, fordi du dræbte ham ikke. Okay, tag din pistol frem. Okay, bare lad være, du skal ikke mod krigen der. Blæs dig.
Den kaster lige til 4. Lige på det rigtige tidspunkt. Ja. Hvad er det her? Ja, bare... Kast den! Hvad gjorde den egentlig? Den gør så, den skader lidt liv, men ikke meget. Så du er advaret. Wow. Gå ind! Hvordan dør jeg hele tiden? Fordi han har skubber. Hvad har jeg Hardcore, det er det, som du synes er så svært at komme fra, selvom du godt kan komme fra det. Du ved det bare ikke. Jo, fordi jeg ikke tror på mig selv nok godt. Der blev det Lars, ja. Well, YouTube! Hej!